et rigtigt fulling team skal selvfølgelig have en teambus. Det er det. Det går ikke uden. Nej, det må være nødvendigt. Vi købte den i 2010, og når vi fik den hjem, så begyndte vi at skille den af. Simpelthen bare rykke den helt fra hinanden, så vi kunne få bygget op, så vi kunne have traktoren bag i og have lejlighed hen foran. Opdagelse i Midt- og Vestjylland. Vi skal vestpå i Midt- og Vestjylland. Vi skal til Finderup, som ligger imellem Ringkøbing og Hvidebæk. I Finderup er der et familieforetagende lidt ud over det sædvanlige. Her ligger en smed- og VVS-forretning, der arbejder med meget mere end tagrender og plæneklippere. Her har nemlig Team Oil Addict hjemme. Det er et familieforetagende bestående af far og to sønner. Det hele det opstod i en bitte garage, eller hønsehus, eller hvad nu vi kan kalde sådan på meget, meget lav plan. Ja, jeg kører i 950 km modificeret. Vi går og bygger lidt traktor i fritiden. Ja, og nu siger du det meget sådan beskedent, men I blev Danmarksmester for et par år siden. Ja det går ikke så dumt. Det gør det ikke. Det virker rigtig godt, det vi plejer at få bygget. Og den her bus her, udover at I har den her kæmpe garage bagi, som kan indeholde en traktor, og nu skal I så til at have en trailer på, for at kunne køre med to traktorer, når I får gang i både 950 og 2500 kilos. Og det er gerne samme stævner, de kører på. Ja, det er så. Ja. Og der kører du så den store traktor på en trailer. Det er det, der er planen, tror jeg. Ja. Vi er ikke helt bestemt, hvordan det skal være nu, men jeg tror, det bliver planen med en trailer efter bussen. Ja. Og det er den, I så bor i, når I er afsted? Det er nemlig, ja. Der har I opbygget en hel autocamper inde deri? Det er jeg altså set bare kaldt en slags lejlighed. Og så har I så jeres... hvad skal man kalde det? Slyngestue. Ja. Så plads til lidt tallerkener og lidt... kruse, kopper og hvad man ellers kalder det. Og der kan I, her der kan I sove hvor mange inde? Ja, vi sover faktisk som regel ud i forteltet. Ja. Det bliver ret hurtigt varmt herinde. Ja. Det er som regel i forteltet, det er sgu lige så rart. Det er helt sikkert. Men når man kører ned igennem Europa, så kan man godt få en natpomme bag i. Ja, det kan man godt. Man kan også hygge sig og spille lidt og se lidt på fjernsynet og bare få en hyggesnak lige. Ja. Det,
Så har vi. Så jeg har simpelthen en stor fortæl, de knapper på derude. Ja, hvis vi er til en større stævn, så er vi faktisk to med sådan 2x3, eller slud og røvl, 3x6 meters fortæl. Dem har vi to af. Ja. Så kan vi stille traktoren ind, og så kan vi se en anden ende og grille og hygge os, og hvad det ellers ja. Sker. Så jeg har tingene under opsyn. Lige præcis, også bare tørvejr. Ja, så. Ja. Specielt tørvejr. Så. Og hvor mange er I afsted, når I så kører ja, ned over? Det svinger altså utrolig meget. Det kan være alt fra de 9, vi må være, til de der 3-4-5 stykker. Det er meget forskelligt. Det er det forskellige, hvad folk de har tid til. Ja. Så det er familie og venner, der tager med ud og får en oplevelse? Ja, det er sådan. Ja. Teammedlemmer, hvad man skal kalde det. Og det er familien heller ikke upopulært at komme med der? Nej, vi plejer at hygge os. Det prøver vi. Vi prøver at have en rigtig god tur, det er helt sikkert. Vi har været mest i Sverige og Norge og sådan noget. En par ture i Tyskland. Så. Ja. Og forhåbentlig skal I ud og køre i Europa igen. Ja, det er planen. Og forhåbentlig går det bedre end sidst. Det er det, ja. Jeg skulle gerne blive bedre og bedre, jo. Ja. Det er helt sikkert. Men jeg så nogle film på YouTube der fra 2015, mm-hmm. hvor I kørte i... Det var i hvert fald i udlandet, I kørte, så det, jeg ved ikke, om det var i Holland eller Tyskland. Jamen, det er nok været i Tyskland. Der er en rimelig god film dernede fra. Der var speakeren vældig begejstret i hvert fald. Ja, han synes, det var rimelig vældig. Det var en god, vi har haft nogle rigtig gode stævner, men den i Tyskland, den glemmer man ikke. Det er nede fra Hasmøj. Det var virkelig godt. Ja. Så I nåede at køre nogle stævner, inden den gik i søger, eller? Nej, vi kørte mange stævner. Det gjorde vi. Hvordan lå I feltet, da den så brød sammen? Jamen, jeg tror, samme sæson, som den sådan rigtig gik i stykker, der lavede vi nummer 6 til Jævkoppen i Brande. Ja. Vi kørte så som DM-traktor, men kørte med i klassen, hvor alle 25'erne kører. Og der er både DM- og Jævkop-traktor. Og der blev vi sådan set nummer 6 i feltet. Det er sådan set slet ikke så dumt, fordi det er de samme traktor, du sådan i hovedtræk kommer til at køre Europamesterskab imod. Så, ja. Så det er ikke så ringe. Og 6 ud af hvor mange traktorer? Ja, var vi 19 eller sådan noget, jeg tror. Det er lidt svært lige at huske mig. Ja. Det ligger deroppe, og der er rimelig mange i den klasse. Det så I lå i den gode ende der? Nej, det kan vi vist roligt sige. Ja. Det kan vi vist roligt sige, ja. Men når vi kører, hvis for eksempel vi kommer i tanke om, at vi skal til Holland eller et eller andet, hvor vi har sådan set mange kilometer kører, så laver vi mad undervejs, og så spiser og så kører. Ja. For at holde buskøren, så den næste står stille. Ja, ja. Der går lynhurtigt en halv time, 3 kvarter, hvis man skal ind, og man skal ind og holde, og man skal toilet, og folk de skal ind og handle, og han er at spise. Så det vil man valge, at det kan vi. Det kan vi. Vi kan køre, og så klare os på vej. Og den chauffør, der så ikke kører, kan så vælge at lægge sig ja, så kan jeg lægge sig og tage en lur, og så skifter man jo alt efter, hvordan efter de der kører hvile til træet. Og det er så fordi, at det er en veteran køretøj, at de må sidde her uden at være fastspændt? Og... Ja, ja, det er fordi, den går udenom de der regler der, fordi den er fra 73. Ja. Det er der ingen regler for i så gammel en bil. Og er det ikke rigtig bekosteligt at køre i sådan en bus her af brændstof og... Nej, det vil jeg ikke sige, fordi nu vi var i Holland i september måned til EM dernede, der gik den jo næsten 6 km på en liter dieselolie. Og hvis den sådan ser på det, hvor vi kan så være 10 mand afsted, og du deler det ud, så er det jo nogen bekostelig affære. Nej. Og vægtafgift, jamen, i og med at den er så gammel som den er, så er det 900 kr. Helt årlig vægtafgift. Ja. Og så er der nogle forsikringer, og det er jo... Men det er jo lige måde, hvad for en bil du har, så er der jo en forsikringspræmie, der skal betales. Ja. Så nej, jeg tror selv, det er voldsomt dyr, der kører i. Og det er vel ikke billigere forsikringen ved en veteranbil, end det er at forsikre en almindelig bil? Altså nu, den her er lidt speciel, fordi vi har en gods bag i, og som så også gør, at vi kan indregistrere den direkte som veteran, fordi hvis det var veterankørsel, som den sådan set oprindeligt var bygget,
så skulle den kun synes hver 8. år, men i og med, at vi bruger den som godstransport, så skal den synes hver år, selvom den er veteran. Ja. Men der er en voldsom forskel på det, rent vægtafgiftsmæssigt, når det er veteran. Ja, og der har I jo selvfølgelig en god fornemmelse af, hvad der er for nogle ting, der skal være i orden, når I kører til syn. Så I... Jamen altså, nu er den der syn, der ved, hvor mange gange vi har fået en syn, 5 gange eller sådan noget, 6 gange. Og der har været den eneste anmærkning på en syn, at der var til syn første gang, fordi at alt er mere eller mindre lavet, og den kører jo ingen kilometer i forhold til hvad den i grunden har gået oprindeligt. Nej, så der ikke... kører en 5-6-7.000 eller sådan noget om året, og det... Ja. Så det er når det bliver slidt op, i den forstand. Og den er bygget til at køre flere 100.000 om året. Ja, den er nok formentlig der i hvert fald. Den her del af bussen her, den er så bygget op igen fuldstændig... Forbunden af, og alt er custom made. Og I har toilet formodentlig derinde bagved. Lige præcis, ja. Ja. Vi kan ikke bade i det bestemt, der er mange af pladsen, der kan vi tage en bade, hvis det er sådan, skal man sige, en hel weekend. Når det er DM-stævnen, der er det bare måske ud i aften før, og så hjem dagen efter. Så der har man ikke rigtig brug for badet. Så man kan sige, det plejer jeg at løse selv. Men der er et toilet, sådan, hvis man skal køre længere ture, så kan man lige komme ind og... Og en del af bespisningen foregår formentlig også over en gul grill. Ja, det gør det er, hvad skal man sige, det er nok der, hvor vi hygger os allermest. Det er, når stævnet ligesom er ved at være over, der er fandt ro på, og så kan man sidde lige og få lidt drik og få noget godt at spise på grillen. Ja. Men vi plejer som regel at starte herinde med morgenkaffen og rundstykkerne på vej ud. Ja. Så. Og når I kører stævner i Danmark, så er det ud af hjem samme dag, eller? Det er lidt forskelligt, men der sker ikke små ude på pladsen, når det er sådan, at det er DM-stævner. Det plejer at være sådan rimelig roligt, så der plejer vi at køre ud samme dag, og så køre hjem samme dag. Ja. Det foregår mest her i Jylland, så der kan man sige, det er til at overskue at køre hjem samme dag. Ja. Så. Og er det fordi, at traktortræk ikke bare ikke er... Nej, men der har været... Er det populært på øerne på samme måde? Nej, det vil jeg som ikke sige, men... der har også været organisationen, der ligesom har stået for et derovre, men det er lige så stille smuldret. Ja. Samtidig med traktorteams, lige så stille... Der er sådan set ikke rigtig noget traktorteams tilbage på øerne. Der er en team, der hedder Dingo, og så er der... minipuller fra... To minipuller fra Fyn af, så man kan sige... Det er tit ofte sådan, at dem, der ligesom kører traktorerne og har teamsene, de er også med til at arrangere stævnerne og lægge noget frivilligt arbejde i. Og når teamsene lige stille smutter, som for eksempel Sjælland, jamen så er der jo ikke, så er der ikke så meget opbakning tilbage, kan man sige. Ja. Så er det svært at ligesom arrangere stævnerne. Ja. Så det er vist den forklaring, der er på det, tror jeg. Men når alt arbejde inde på værkstedet er gjort, og det er færdigt. Så er det her i bussen og derude, at... Ja, vi hygger os, det er helt sikkert. At det virkelig sker. Det er det. Det er der, hvor alt hyggen foregår, det er helt sikkert. Ude og få noget snak, og det er godt at spise, og hvad skal man kalde sådan noget røg mellem hinanden, og snakke med nogle andre teams, hvordan de gør. Og... Ja. Det er... Og hvor hård er konkurrencen? Hvor meget holder man på hemmelighederne? Og... Altså, jeg holder sgu ikke særlig meget på hemmelighederne. Det er... Vi, hvad skal man sige? Jeg synes sgu ikke, når det kommer til sådan, at det gider jeg sgu ikke gå og kramme med. Det, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så får de sgu som regel et ærligt svar, fordi jeg synes ikke... Meget af det, jeg synes, mange af de andre teams gør forkert, det er jo at få deres maskiner til at køre ordentligt, og så få dem til at bide i banen og sådan ting. Det er der rigtig mange, der slår sig med ligesom, at blive gode til. Det har vi... Hvis jeg selv skal sige, det er, at vi var ret gode til at få den smule heste, vi har, få dem smidt ned i banen. Det er det, vi har, hvad skal man sige, været gode til. Og man kan sige, det er der ikke meget, i mine øjne er der ikke mange hemmeligheder i dag, for det er bare et spørgsmål, hvilken dæktryk du kører med, og hvordan du indstiller maskinen, altså med vægt, og hvordan du sådan har hjulheste og sådan ting i den. Det er jo bare et spørgsmål, at bruge penge og tid og energi nok på, så får alle det lært på et tidspunkt, så jeg synes ikke, man kan hjælpe nogle af de andre med det, så er der ikke nogen grund til at gå og kramme med det jo. Man kan sige, det er sådan lidt mere, hvad gør du med motoren for at få flere heste ud af den? Det pusser man jo ikke sådan, og han har kastet alt for rundt med jo. Nej.
Og man kan sige, med den motor, vi ligger og kører med, jamen, der er vi ikke nogen herhjemme, vi konkurrerer imod med den samme motor. Nej. Så man kan sige, der er jo ikke nogen grund til at holde de helt store hemmeligheder på det heller. Nej. Så det er... Og de modifikationer, man laver, er vel typisk også ting, som man ikke nødvendigvis selv har opfundet, men er ting, man ved i motorindustrien, at det her det giver effekt at gøre den slags ting. Lige præcis. Så er det lige det der med at få om den der balancegang, hvor det virker og på de rigtige tidspunkter og sådan ting. Altså, jeg vil sige, der er ikke meget af det, vi render og laver, der er decideret nytænkning. Man prøver bare at opsummere det og gøre det bedre hver gang. Og specielt det, vi render og laver, der er jo ikke... Jo, det er jo ikke nemt, men det er jo ikke noget, det er jo ikke nogen ny opfindelse, den motor, vi går og roder i. Så man kan jo sige, det er jo ikke nyt, det vi render og finder på. Nej. Der er andre, der også har sat andre ventiler i og... Nej, det tror jeg som ikke, men man kan sige, at en ventil er ikke nogen ny opfindelse, og en let ventil er det heller ikke nogen ny opfindelse. Det er der 100 andre, der også gør. Det er bare specielt, vi lige gør det ved den her. Ja. Så det er... vi har kun været med til at gøre det en gang før, og det var i de gamle ting, vi var i. Der satte vi lettere ventiler i motor også, og det er jo ikke... Igen, det er jo ikke nogen ny opfindelse at stoppe en lettere ventiler eller nye fjeder i en motor. Det gør alle inden for motorsport eller hvad. Dem, der virkelig skal have heste ud af motoren, det er jo det, de gør, altså gør tingene bedre og lidt og prøve at hive flere omdrejninger ud og mere ladet tryk, så det er jo ikke... Men den maskine i Vand Danmarks mesterskabet med, det var med standardventiler? Det var standardventiler og fjeder og standardtændinger, og det var generelt bare en motor, hvor vi har hævet alt ud, som... Men, hvad kan man sige, alt det, der var unødvendigt, og alt det, der ligesom skulle drejes rundt, som der ikke var behov for at dreje, hvad skal man sige, hvis du har noget tandhjul, der ikke bliver brugt, og hvis du har noget, vi har for eksempel to kompagner på standardmotoren, det bliver hævnet af, for det er jo også ulovligt at køre med, men så er alle det gearinger, der sidder inde bagved, det ryger også ud. Ja. Så jeg tror, at vi har hævnet 250 kilo af den motor, engang vi kørte ud over banen første gang, og det er jo alt fra udstyringssystem, vi laver om, til to kompagner, der hævner af, og gearinger til to kompagner, og gearinger her ud af, hvad skal man sige, af forpladen, det der driver oliepumper og magneter og sådan ting. Der hæver vi også en masse gearinger og leger og sådan noget ud. Så det er jo bare et spørgsmål, om alting lettere og slæve mindre og tænde jo alt det, der, ligesom, der ikke rigtig bliver brugt eller er unødvendigt. Så sådan noget som balancevægte, der sidder rundt om motoren. På flymotoren har du ligesom krumtarmen, så har du en balancevægte, der sidder, der kører rundt om krumtarmen for at tage vibrationer, og det ryger også ud. Det gør ikke så meget overstå lidt, de 100 meter, I skal gøre. Det er fuldstændig ligegyldigt. Man kan sige, at på flyvemaskinen, der tager du alt det vibration, du ikke som du overhovedet kan, fordi at det er ligesom aluminium, og det er ligesom let, og det er lavet så let og så fint og så let materiale som muligt. Så derfor vil du fjerne så mange vibrationer som muligt på motoren af, fordi ellers vil du have tendens til revnedannelser. Ja. Og det, til det, vi bruger til, der er det jo ligegyldigt. Ja. Så. Det belaster ikke mere end... Nej, men man kan sige... En gang man letter en flyver, det belaster mere end 10 gange på en pullingbane. Ja, men man kan sige, at vi har ingen drifttimer. Altså, hvis vi har en traktor, der kører 10 sæsoner, jamen, jeg har ingen idé om, hvor mange timer det bliver, men vi kører 10 sekunder, måske 15 sekunder på et langt træk, så uden at kigge på drifttimerne på en traktor, det er jo ingenting, ja. Så når I hovedrenoverer en motor, som I har gjort herinde, så bliver den stort set aldrig slidt op igen, til det brug, I laver den. Man kan sige, at hvis man behandler den pænt, og ligesom gav de omdrejninger, motoren er bygget til at få prikken af, og så kun kører den de timer, vi kører med, så er det klar, så er den aldrig blevet slidt op. Men det, der er hårdt ved, det er jo, at du kører helt derud, hvor vi nok vil sige maks omdrejninger, eller sige 4.000 omdrejninger, eller 8.300 omdrejninger. Men hvis vi så spænder af med en baghjul, eller... banen bliver løs i en kort øjeblik, jamen så kommer vi måske helt op forbi 500 omdrejninger, og det er altså virkelig hårdt. Det er, altså der kan man se for eksempel boldsamlinger på rotorflancerne, hvis man begynder at svejse, fordi det begynder at vibrere og sådan ting. Altså, der er rigtig mange ting, som, hvor du begynder at have nogle grænser, du begynder at nå, og når du begynder at nå det, jamen, så lige pludselig går det i stykker. Og det er det, der gør, at man er til skær over motorerne. Ja. Så det slider alligevel. Ja, det gør så. Rigtig hæftigt på tingene. Det er måden, det bliver brugt på, det gør, at det bliver slidt eller ødelagt. Ja, og der handler det om at finde den der... balancegang. Lige det der med,
når man er nået op til de 4.000 omdrejninger, der skal den ligesom, det er ligesom der, den skal lave noget, der skal den ikke videre op. Og der sagde I, at I havde tidligere haft en omgangsbegrænser på, som I så pillede af til Europaturen. Ja, vi var ikke tilfredse med den. Det, den var for langsom, synes jeg. Når det var sådan, den, når du kørte ud af banen, og du ligesom havde sådan rigtig fået tryk over, den var sådan ved at løbe derop til en 3500 omdrejninger, 4.000 omdrejninger, lavede vi det felt der. Så når omdrejningsbegrænsen slog til, så gik det simpelthen for lang tid fra, at den slog til, til den slog fra igen. Altså den trak simpelthen motoren med ned i omdrejninger. Det var ligesom ikke det, der var meningen, at skulle bare ligesom blive derop. Ja. Så tænkte jeg sådan, når det var sådan, at vi alligevel var ude og køre ind i store stævner, og vi har aldrig nogensinde smadret noget før, så vi skulle bare slå den fra, og så lade den tage noget gas. Så var vi så heldige, vi smadrede den afreaktion, og så tog det jo en motor. Så var det jo. Ja, og formentlig fordi den så har ydet nogle flere heste. Nej, jeg tror bare, banen var virkelig sej den dag, og så var motoren bare i sit, hvad skal man sige, i sit A-game. Den havde ved, og den havde heste til at slæve til, om den havde ved. Ja. Så en kombination af to ting? Ja, var virkelig uheldigt, og så, hvad skal man sige, ja, lige den samme dag, som man så trykker og begrænser fra, så eksploderer det. Sådan går det jo. Ja. Så det, det var. Og har I så fået en anden omdrejningsbegrænser nu, der fungerer bedre? Vi arbejder på at designe og tænke lige nu, og det ligger faktisk ved at blive 3D-printet lige, som vi snakker her. Og vi har lige købt materialer til alle aksler og remskiver og sådan nogle ting til det her tænding. Og det er så, hvad skal man sige, strømfordeler, traditionelle strømfordeler fra ligesom en gammel bil, hvor vi så ligesom har designet os egen med aftaster og sådan noget. Og så køber du sådan en elektronisk kasse, der ligesom, hvor du har nogle små chips, du kan stoppe ind, eller små sikringer, eller man skal kalde det, der ligesom yder en modstand. Og den modstand er så, hvad skal man sige, omdrejningstallet. Og dem, der kan man så få nogle forskellige tips, og når det er sådan, at den ligesom passer til det, du har den render op til, så render den ikke længere op, og så begynder den bare at slå tændinger fra, hvis det er sådan, at den tager for mange omdrejninger. Ja. Det er racertænding, den hedder, ja, MSD8. Så. Ja. Det bliver lidt sjovt at komme til at lege med. Det er noget nyt tænding, vi skal bruge sig på. Ja. Så. Og det bliver 3D-printet, siger du. Og, ja, og jeg har jo tidligere hørt dig sige, at I helst vil lave det, der kan laves på en gammeldags drejebænk uden, ja, nogle gange, uden CNC-styring. Nogle gange er man nødt til at føje sig lige. Det her, det skal være så nøjagtigt, så det var vi skulle ind over, det må vi lige have en runde til at hjælpe med. Ja. Det, så der må få computeren lov for en gang skyld. Ja, lige præcis. Lige præcis. Så, sådan går det jo. Ja. Det. Så Team Øller, det er ikke der også kommet ind i det nye årtusind? Ja, lige præcis. Ej, det har vi nu været hele tiden. Så. Men man kan sige, når man ikke selv kan bruge en CNC-maskine, så er man nødt til at betale nogen for at gøre det. Ja. Det er jo lidt kedeligt, jo, det der, man skal betale folk for at lave et stykke arbejde. Hvis, ja, man selv kunne have lavet det. Ja, så. Det kan jeg også se. Det oprindelige look af bus, den havde med de pyntlister og afdækninger, der var i bunden af den. Det kunne vi kunne finde noget og lave det, få det sat sammen. Så alt var det her. De der pyntlister ser i top, op i under vinduer og ned i bunden, det er noget, vi selv har lavet til, for at få det look på, vi gerne vil have. Og ja, markeringslys og alt det der, det var der heller noget. Men alt har været til ud af en vindue, der er kommet nye gummilister i vinduer, og hele vejen rundt er det jo. Jamen, der var jo ingenting af den, dengang vi, da den røg til maler. Andet lige aluminium, jo, på selve CC-pån. Jo, det er jo derfor, at vi er lidt nænd over, det er jo, at den skal stå ude i læhegn, når den er blevet brugt, fordi så forgår den jo. Vi var lidt uheldige med den, da vi lavede den der, fordi frontryget, den gik i stykker på den, da vi skulle have den pillet ud. Og det havde vi bare bestemt, at vi ville have den ud, og have den lavet stand der hen i foran, og kigge efter den gummiliste, der var på den, der var god. Men bare det at finde en frontryde til sådan et apparat, det er komplet umuligt. Vi fandt en ude i en ophugger ude i Djursland, og han havde så to til at stå, så der skyndte vi jo så at få en med hjem. Og ved at vi så har en til at stå, så går den der nok aldrig et stykke, men det er rart, ja. Nej, fordi der er ikke, og skal man begynde at, man kan formentlig få sådan noget specielt lavet, men så. Jamen det var vi jo ved at arbejde på, men det koster jo. Det er ubetalt. Det er næsten det er betalt.
Vi fandt en over på Skilnesholm Sporvejsmuseum. Sådan var det, ja. En, der var støbt i en hel rulle. Du kan se, den her den er samlet i tre dele, den rulle her. Og vi kørte over og hente den. Den tog godt nok lidt skidt ud. Men den var da helt rodet, og vi fik den med hjem. Og vi fik den op af kasse, og fik den sat op. Så skulle vi prøve at se, om vi kunne få den pusset ren. Det kunne vi simpelthen ikke, den her. Det viste sig så, at den havde støvet ud i en grusgrav. Som skurvogn. Ja. Og så alt det sand, der var flået rundt med der i den grusgrav, der. Det er simpelthen ødelagt glas. Så du kunne simpelthen lade på det. Det var sandblæst. Det var sandblæst. Ja. Den duede der. Nej. Så var vi fandt ham derude i Djursland. Han er to til at stå derude, og så var vi ude hente dem. Og det er så formentlig heller ikke helt original, når de er samlet på den måde? Jo, det er original, bare fra en ældre overgang af. Okay. Jo, det er normalt. Der sidder der en gummilist på samme måde, som det gør i de andre vinduer henad. Det er sammen med her. Men det giver sådan en dum synsfelt. Så der er bare valgt at fugle med klar silikon. Ja, så det giver noget mere udsyn. Det giver noget mere udsyn, når man har på den måde der. Og det var de overhovedet heller utilfreds med i synsalder, vi gjorde det på den måde. Ja. Men bare det. Du kan finde en ny gummilist til sådan hjem. Så det vi har gjort, vi har lagt den gamle ned, og så har vi fuget den med Sikaflex hele vejen rundt. Ja. For at få den tæt. Og for at holde den. Men det kan man jo skære af igen. Og så. Nej, det er jo custom-made gummilister. Ja, det er alle, custom-made den der. Alle værktøjer og alting er væk. Ja. Og der må selvfølgelig være nogen, der laver veteranbiler, der kan nogle knæs. Jo, det er umuligt nok, hvis den kommer i vej. Det er lige det med at finde dem der lige kan lave den den type, der vi skal bruge. Ja, nemlig. Vi har haft mange gode weekender igen, og håber, at der bliver rigtig mange flere. Så når traktorerne bliver bygget færdige, så kan bussen her slet ikke vente på at komme til stedet. Nej, den kan jeg tror gerne, der er noget før. Men de bliver så nødt til nu at have en trailer på. Ja. Fordi det er første gang, de skal til at køre med to traktorer. Ja, det er så. Det er så lige det, så en gammel bus, der er født med 185 hest, om den kan slæve en drejle. Det tror jeg nemt, den kan, men det vil nok tage lidt længere tid at komme op og ned i fart end hvad den oprindelige. Men om det tager en halv time eller en time længere at komme frem, det, så må vi bare det føre op om morgenen, når vi skal afsted, så er det jo længere. Nej. Fordi det er maks 80 km i timen i sådan en her. Det er, hvis vi får en trail efter, så er det maks 70. Ja, okay. Så det sætter jo lidt af begrænsninger. Ja, ja. Men frem for at skal til at bygge en helt ny køretøj, hvor der kan være to i, det tror jeg lige det magter vi lige nu i hvert fald. Nej, altså så det er klart, skal man langt syd på med. Men til udlandet, men så er det formentlig også kun den ene af traktorerne, der er så heldig, at den skal til udlandet. Højst sandsynligt bliver nok sådan, at hvis det er større stævner, og der kan godt være chancer på begge traktorer, men der er lov at være nogle stævner, hvor det kun er den ene, der skal afsted, og så er det jo ingen problem. Nej. Men der er meget mere interesse-TV, når vi igen skal på opdagelse i Midt- og Vestjylland.